Alright venner, velkommen til en ny video. Tusind tak for den fede respons, for at jeg er en lille smule aktiv herinde på YouTube igen. Det har været super fedt. Og mange af jer har skrevet ned i kommentarfeltet, at I godt kunne lide de her lidt kortere og informative træningsvideoer. Så jeg har sat mig her i mit lille hjørne på værelset igen. Og jeg fik en lille reprimande af Jakob sidst, for jeg synes simpelthen, det ser så kedeligt ud, når jeg sidder inde på værelset. Så han sagde, at jeg skulle sætte mit Stranger Things billede op i baggrunden. Om det er fordi, det ser fedt ud, det gør det. Eller om det er fordi, at det er ham, der har givet mig det. Det ved jeg ikke. Det er nok fordi, det er ham, der har givet mig det. Nonetheless, nu sidder vi her igen, og i dag skal vi snakke lidt omkring det med at træne til failure. Fordi nogle gange så ser jeg folk, som benytter failure-træning lidt for meget, således at de går til failure i alle sæt, i alle træninger, og nogle gange så ser jeg folk, som slet ikke bruger det overhovedet. Og i dag vil jeg fremlægge en lille smule videnskabelig evidens for jer omkring, hvordan vi skal bruge failure, hvad failure har effekt, og så mine takeaways til sidst. Der vil køre noget træningsfootage fra min seneste upper body dag henover, så I ikke bare skal sidde og glo på mig, men så I har lidt at sidde og kigge på. Så jeg synes bare, vi skal dive straight into it. Træning til failure betyder, at man tager så mange gentagelser, man kan, indtil man ikke længere kan tage en gentagelse med den samme teknik. Det her værktøj, det er særligt populært blandt bodybuildere, da det ifølge Brad Schoenfeld er commonly believed that training to muscular failure is necessary to maximize the hypertrophic response. Men hvad siger litteraturen egentlig om effekten af træning til failure? Der er lavet studier, der henholdsvis undersøger korttids- og langtidseffekterne af træning til failure. I dag vil vi kigge på en artikel lavet af Eric Helms i en tidligere MAS, hvor han kigger på et studie, hvor korttidseffekten af træning til failure versus træning ikke til failure blev undersøgt på forskellige indirekte målinger, blandt andet fatigue, muscle damage og præstation. I studiet deltog 10 trænede mænd, som var opdelt i tre grupper, som alle trænede bænkpres og squat. To af grupperne havde samme volumen, men forskellige antal sæt og gentagelser. Den sidste gruppe trænede ikke til failure, men havde også en mindre volumen. Resultaterne viste, at præstationen i bænkpres og squat var faldende i op til henholdsvis 48 og 24 timer for gruppen, der trænede til failure. Hvorimod præstationen ikke blev påvirket signifikant fra baseline for grupperne, som ikke trænede til failure. Endvidere viste målingen af kreatinkinase, som er en indirekte måling af muscle damage, at denne værdi var tilbage til start efter 24 timer for grupperne, som ikke trænede til failure, hvorimod der gik dobbelt så lang tid, altså 48 timer for gruppen, som trænede til failure. Studiet konkluderer altså, at træning til failure påvirker præstationen i op til 2 dage, og da træningen i forsøget kun bestod af 2 øvelser, kan det tyde på, at hvis man træner et træningspas bestående af mere end 2 øvelser, hvor alle sæt i træningen tages til failure, jamen så vil det påvirke restitutionen yderligere. Et andet studie undersøgte ligeledes træningen af failure versus træning ikke til failure. Det her studie det varede over en længere periode, 16 uger, hvilket derfor kan sige lidt mere om langtidseffekterne, og desuden så blev effekten også primært målt på styrke og power her. Resultaterne for det her studie, det viste, at træning til failure, det medfører en øgning i fatigue, men ikke nogen signifikant forskel på styrke mellem de to grupper. Så dem, der træner til failure, de bliver altså lige så stærke som dem, som ikke træner til failure. Dog var der faktisk en bedre præstation i maks antal gentagelser i bænkpres i en fatigue-test for gruppen, som trænede til failure. Så dem, der var i gruppen, der trænede til failure, de kunne faktisk tage flere gentagelser i en fatigue-test, end dem, der ikke trænede til failure. På baggrund af den her viden, så tyder det altså på, at træning til failure kan påvirke restitutionen og dermed præstationen i øvelserne, der udføres efterfølgende i vores træningspas. Det her det kan skyldes en øget fatigue, som påvirker intensiteten i resten af træningen, og dermed også den totale volumen, vi kan løfte i en træning. Derudover så viste det førstnævnte studie også, at præstationen kan være påvirket i flere dage, og som vi ved fra litteraturen, så er en træningsfrekvens på minimum 2 gange om ugen for hver muskelgruppe en god idé for naturlige løftere, så er vores restitutionsperiode for lang, så kan det altså gå ud over vores fremtidige træningspas og vores totale ugentlige volumen. Endvidere så tyder det på, at træning til failure ikke medfører
nogen yderligere styrkefremgang i forhold til, hvis du holder et rep eller to i tanken, og da failure, det kan have en øget skadesrisiko, skal man altså være varsom om, hvornår man benytter sig af det her værktøj. Dog kan træning til failure have sin plads i træningen. Failure-træning kan forbedre evnen til at tage flere gentagelser, og derfor benyttes i testing af maks antal gentagelser. Og hvis man benytter sig af træning til failure, kan det være foragtigt at bruge det i sidste sæt af en isolationsøvelse, for at mindske risikoen for, at præstationen i de efterfølgende øvelser forringes. Alright venner, afslutningsvis vil jeg lige give jer mine takeaways på de studier her, samt mine guidelines til, hvordan vi bruger failure. For jeg synes bestemt, at der er en plads til failure i vores træning. Vi skal bare bruge den med omtanke. Så gem failure-træning til den sidste isolationsøvelse i jeres træningspas, og benyt failure så ofte, at jeres krop kan restituere fra det. Så finder I lige pludselig ikke restituerer ordentligt fra brysttræning til brysttræning for eksempel, og I har gået til failure i hver brysttræning i den sidste isolationsøvelse, jamen så prøv at skære en lille smule ned på failure-træningen, hvis I ikke kan restituere. Jeg håber, I kunne lide videoen, venner. Husk at give den et like. Lad os se, om vi kan komme op på 100 likes igen, klubhund. Og husk at subscribe til kanalen og ring den her lille klokke, hvis det er, at I vil have notifikationer hver gang, at jeg slår en ny video op. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I har brug for online coaching eller fysiske forløb her i København, så skriv en mail til mig. Mailen er nede i beskrivelsen nedenunder. Og så ses vi bare næste gang. Husk at stille et spørgsmål, hvis I har noget. I'm out.